Halløjsa alle sammen, Halløjsa alle sammen. og velkommen til vores tredje afsnit, og så vi er stadig her. Har ikke spillet siden vi optog. Undskyld for, at det tog lidt tid. Men jeg spiller med en normal textpack, fordi vi har fået en klage over, at over textpacken. Jeg har brugt de 2 andre afsnit. Så det er også okay, det er vi ligeglade med. Yep. Du fik nogle sko. Ja, det gør jeg. Det passer. Og hvis de undrer sig over, hvis de ikke har set de 2 andre afsnit, så hvis de undrer sig over at få det kun 3 afsnit, for vi har allerede golden hårsammer og gold og alle de der ting, så er det fordi vi stødte på to pyramider ude i en ørken, der var lidt længere den vej. Og der var ikke noget seed i det. Nej, det var der ikke. Sig hvad? Der var ikke noget seed. Vi brugte ikke noget seed. Nå, nej. Det kan vi sige med sikkerhed, vi ikke gjorde. Fordi vi gik en del, sådan en halv lang tid eller hvad. Så vi mødte nummer 2 i hvert fald. Men det kan I så selv se. Ja, det kan I selv se. Her. Har du så også set til dig selv? Nej. Jamen, Så giver jeg bare dig noget først. Så. Giver bare den ned lige lidt. Hvor er der noget iron? Har vi mere iron? jeg har 2 iron. Må jeg få det? Ja. Nice. Så kan jeg lige lave en pickaxe. Fordi så kan jeg mine noget til os. Så laver jeg lige også en stenpickaxe. Det er til bare til sten og så. Det er i hånden. Så. Ja. Så når vi lige har fået nogle ting herfra, så nogle ting, så kan vi lige Nå, den er rød helt over. Så når vi lige har Jeg må lige få dit kul. Ja. Så når vi lige har fået mine nogle ting her, så skal vi videre, fordi at vi har ikke tænkt os at blive boende her. Ja. Så men det er nu et fint nok sted til forhold til, hvor vi skal. Men det var ikke stort nok bakke, vi bor ved her. Det var en lille bakke der her. Ja. Yes, vi fandt en cave. Seriøst? Ja. Fedt. Jern. Jeps. Kan du hakke det kul? Så kan jeg lige gå videre. Der var mere kul. Så. Sådan. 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 Så skal vi bare have en masse kul, så vi ikke løber tør for det, når vi begynder at rejse igen. Ja. Det er bare irriterende, når man ikke har noget kul. Ja, nemlig. Det er lige det. Der har jeg alt det kul, jeg lige finder her. Som er muligt at få fat i. Så, det skal nok gå. Så jeg har tænkt mig snart, at man skal bestille sådan en HD PVR, så vi kan spille på PlayStation. Det bliver bare så fedt. Altså jeg har ikke bestilt det nu, men jeg har tænkt mig måske at gøre snart. Ja. Hvis vi lige... Og så kan jeg jo så gå tilbage til, hvor vi siger velkommen til vores kanal. Der ser vi så, at nogle spil vi muligvis kommer til at spille. Ja, det gør jeg nemlig. Så højst sandsynligvis GTA og Skyrim. Ja. Fordi dem spiller jeg rigtig meget lige for tiden. Ja, GTA 5 selvfølgelig. Ja, det bliver... Lasse kommer til at spille noget story, og så kan nogle gange kommer vi også til at spille noget online sammen. Ja, det gør jeg. Og så Skyrim der er det bare Lasse, der spiller, fordi det er ikke lige mig i Skyrim. Nej, det er det ikke. Men det er stadig sjovt at kigge på, hvis det var. Mm-hmm. Så. Det ved jeg nu ikke rigtig særlig meget med Skyrim, fordi det plejer jeg ikke selv at gøre. Ja. Men jeg har fundet noget mere iron her. Det er guld sort hernede. Jeg er lige nødt til at tage noget hos 3. Bum. Hvor fanden er vejen op igen, Robert? Øj, der er kul. Det ved jeg ikke. Vi kan også bare grave lige op. Vi skal ikke bo der. Jeg har ikke sådan nogle ting. Vi har... Det er selvfølgelig ikke noget. Vi har ikke nogen ting derinde i den her lille base. Vi mangler i hvert fald ikke kul. Hvor meget kul har du? Jeg har 45. Okay. Jeg har noget 17.
Og jeg er lige på. Jeg hakker noget mere lige nu. Godt. Der er du. Nå, du har dernede taget det. Det er bare fint så. Så ja. Skal vi sige, hvordan det kommer til at gå med videoer og vlogs? Jo, det kan vi godt. Vi har det sådan, at vi optager kun i weekenderne, så optager vi 5 afsnit igennem weekenden. Det får vi ikke lige gjort den her weekend, men så optager vi 5 afsnit i weekenderne i Minecraft, og så vi optager det, vi skal nå optaget i weekenden, og så uploader vi lige stille hen af ugen, for at og så behøver vi ikke at optage i normal uge, fordi der skal vi lave lektier og sådan noget jo. Ja, men hvis vi får tid i de normale uger, har vi så aftalt, at vi laver nogle vlogs. Ja, det gør vi. Jeg har fundet vejen op, hvis det var. Okay. Og der er nat nu. Og ja. Hvorhen var vejen op? Følg mit navn. Jeg kan du er der snart. Du er mega tæt på. Men og så har vi nok også tænkt os at lave en backup-fil af den her verden her, som vi spiller på lige nu. Fordi hvad nu, hvis der skulle gå et eller andet galt? Ja, nemlig. Fordi der har jeg prøvet mange gange. Ja, på din gamle kanal. Ja, på min gamle. Ja. Jeg har jo haft en par faktisk. Ja. Men det behøver ikke gå ind og tjekke ud, fordi dem har jeg ikke mere. Nej. Der er ikke. Så den her kanal, den vil vi så arbejde på. Arbejde så meget på som muligt. Ja, og blive på den. I den tid, vi bare spiller det meste computer. Som vi nok kommer til at gøre i rimelig mange år. Ja, jeg begynder at tage kisterne ud. Ovnene. Så dem tager vi bare med for ikke. Ja, bare så vi ikke pludselig laver nogen. Så, og derfra kom vi. Skal lige have faklerne med. Ja. Det er bare lige spare kul. Og ja. Og hvor er du blevet? Jeg er gået ned i minen for at finde faklerne igen. Nå, nej, det behøver du ikke. Ja, det gør jeg lige. Jeg tager bare lige herfra så hen. Så kan de dræbe nogle af de her grise. Fordi at i et tidspunkt, så slår vi også monster til. Det er bare lige starten. Nå, er der ikke monster til nu? Det tror jeg ikke. Nej, det er der ikke. Det er fordi, det er bare så irriterende med de der mad. Det gør det så også noget mere udfordrende. Ja. Som jeg godt kan lide lidt. Jeg skal slå det til? Nej, det behøver du ikke lige nu så. Hvis du ikke ved så lige meget, så kan vi gøre det senere. Så gør vi det i afsnit 5, når vi er kommet sådan lidt gang i. Ja. Og vi har det mindste noget mad. Ja. Der er en gris heroppe også, tror jeg. Den tager jeg lige. Det er den, du tager. Okay. Lasse? Kan du se de 3, der er lige over dig? Der er det ikke. Ja, jeg kan godt se dig. Så vi går den her vej, som jeg peger nu. Okay. Så kommer vi afsted igen. Jeps. Så. Har du styr på tiden? Shit, nej. Jeg kan lige... shit. Så bruger jeg min iPad den her gang. Shit. Jeg skal ikke om Clash of Clans. Vi skal videre nu. Vi har ikke tid. Jeg kan se klokken her på min computer. Ja. Vi er sådan cirka spillet sådan 10 minutter nu. Har vi? Ja. Okay. Men det gør heller ikke noget. I får en 12 minutters video, hvis det var. Det er jo bare dejligt. Ja. Det er bare dejligt. Jeg slår grisen ud over nu, Lasse. Der er masser af grise. Jeg står der og pynter. Prøv at komme tilbage. Shit, du sidder bare og myrder gris. Jeg sidder, der kommer en gris ned i dit hoved. Prøv at se den her. Det er et fedt sted. Men det er ikke nok. Fucking kill it.
Det er ellers et meget fedt sted. Og præcis, det kunne være fedt egentlig. Ja, hvorfor slår vi ikke os bare ned her? Ja. Ja, så kan vi... Ja, Det er nok bare et midlertidigt hus. måske. Man Ja. på, hvor fedt det bliver. Og så slukker vi for i dag, eller for nu. Og så ses. ses vi næste gang. Hej hej YouTube. Hej hej.